Ja, i dag der skal vi faktisk beskæftige os med noget, der hedder Habitus Praesent Optimus, som er det her med, at man tænker, at den løsning, der findes nu, den vi ser, det er den, der altid har været, og det kan ikke blive bedre end det. Det har aldrig været bedre end det. Det kan godt blive bedre. Så vi tænker altid, at vi skal nok forbedre tingene, og vi skal lave det om, fordi det har aldrig været bedre end det er. Men nogle gange, så skal der en tilfældighed til, og så finder man ud af, at datidens mennesker har faktisk haft nogle evner, som og har lavet nogle løsninger, som vi i dag faktisk godt kan lære lidt af, og måske endda kan bruge. Vi er her i et område, hvor at for et par dage siden, der var der nogle godmodige mennesker, der kørte fast, og det medførte, at de kørte noget jord op, og dem, der boede her, de tænkte så faktisk, at så var de nødt til at lægge noget ovenpå, så man kunne komme op. Altså, der skulle simpelthen tilføjes noget. Og de forsøgte sig så med en masse brædder og lægge dem på, en masse kævler. Fordi at det har jo aldrig været bedre, så man skulle tilføre noget. Men de opdagede, at og ved et tilfælde, så er der altså kommet det her, så opdagede de stødte på grund simpelthen. Der var noget hårdt nede under. Og så kontaktede de, som man bør gøre, Nationalmuseet, og så kom vi ud og begyndte at grave lidt. Og det har vist sig, det er, at altså langt tilbage, har man altså godt kunne finde ud af at arbejde med cement, og har lavet nogle blandinger af simpelthen af sten i nogle forudformede mønstre, som man har kunne lægge. Og det er altså meget holdbart. Og det har de vidst allerede dengang. Jeg tror måske, vi er helt tilbage i 1980, sågar tilbage til 1970'erne, slut 70'erne. Der har man altså kunne finde ud af det her. Nu er vi ikke færdige med at datere det, men altså, jeg tror, vi er i det leje i hvert fald. Og ved du hvad? Så gravede vi så forsigtigt, og så har det vist sig, at det var ikke bare et lille område. De har simpelthen lavet en helt, ja, man kan kalde det en indkørsel. En helt indkørsel belagt af de her meget, kan man sige, præfabrikerede formationer. Det vil man måske kalde dem i dag. De har jo nok lavet dem i nogle stenovne. Og det har altså vist sig, at der åbenbarede sig en hel indkørsel her, som strækker sig helt op til vejen. Og helt... Ja, vi er ikke færdige med at grave, men her, der finder vi altså stadig sten. Så det krævede ikke mere end en 10-15 trillebørs læs, der skulle væk og børstes nænsomt. Jamen, så har vi altså en indkørsel. Ja.